til Larsen, fik nærmest løbet den derude der. Er lige ved muligheden i to omgange. Vildtjek nok en gang forsøger at glide den ind. Højbjerg. Heller ikke noget skønt mål. Kukke for langt ned til Jules her. Værste mand hos Esbjerg, der er ikke offside. 4-0. Opsamlingen. Håndsvand. Godt baglæns. Jules her. Svart. Og Frederik Holst. Han bliver ved. Jules her. Jeg når til venstre benet. Spark kort. Jules her. Alene med Dannevang og sparker den. Pukki, det er smart lavet af Pukki. 1-0, ja. Stolpe ind. Og det er Pukki. Skal han gøre det igen? Er det godt spillet? Der kommer altså hat-tricket. Tymo Pukki er ganske, ganske enkelt. Fuldstændig ustyrlig. Det er en afslutning. Skal der tage hold? Jeg skruede. Afslutning, og så skal det være der. Det er også. Ja, Jutager, der slår den ind. Og der skal være der. Pia i retur fra Steffen Rasmussen. Lige undret. God redning af Steffen Rasmussen. Det går overstået. Så er der mål. Den er vinket inde. Jeg kan tage rette for Julesager, der drejer. Og drej! Fantastisk! Op i hjørnet. Der boldrer sig Mukhtar. Nej. Altså. Og scorer. Johan Larsson. Jutsen bliver rettet af. Der er målet igen. 0-6. Pukki kommer her. Muligheden kommer til 7. Og den bliver også sparket i nettet. Ikke offside. 7-0. Vi tjek. Ah, det går! Vildtjek stadig. Vildtjek over i det lange hjørne. Det skal Peter Friis have. Det har han også. Vildtjek! Returmål nok en gang for Polak. Udebust ude. Og der er han scoret. Mukhtar i sit comeback. Flat. Der er ikke offside. Teemu Pukki kan lukke den i her kamp, og det gør han. Det var med vilje, men det bliver farligt. Efterfølgende bliver der fulgt op på den. Her er Mukhtar Tarkan og rammer målet. Og rammer ind i målet også. 2-0. Tjekkes venstre ben. Det er godt, det der! Et supermål af Jan Klivent! Han fejlvurderer den fuldstændig. Jovanovic. Her gør han det. Sikkert forbi Nikolaj Larsen. Pukki har set det. Her er Kamil Vildtjek, og så står det 2-0 til Brøndby. Pukki Vildtjek og 1-0 til Brøndby. Bak derude fra Julesager. Prøv at lægge den over! Sindssygt flot mål. Det der Mukhtar får den 1-0. Og det er så godt spillet igennem Pukki, og 2-1 kommer her, ja! Godt skud, og det kan ikke være så meget bedre. Tilfældighed her, Christian Gregor Jakob. Sender Pukki afsted til Pukki ned mod Jonas Jensen. Pukki, spidsvinkel, men det er fremragende sat ind. Femte sæsonscoring af Teemu Pukki. Lynhurtigt taget, Christian Dørgaard. Andreas til at sparke. Position, og så tager han træk denne gang. Bakker den glimrende ind, og der er vores. Og nedfald her, 2-0. Christian Nørgaard! Vildtjek vender om, så den ligger nede i det fjerneste hjørne. Lægger den til Aarstil, og kommer ud af Jesper Hansen. Vildtjek! Bare den overskudder!
ansigt. Og så har vi målet! Timo Pukki